psykologi, det er overordnet set den logiske viden om psyken. Altså, hvad tænker vi, og hvad føler vi, og hvordan er det blevet grundlagt i os? Og hvorfor bliver vi syge? Hvorfor får vi det dårligt? Skyldes det barndomsoplevelser? Skyldes det de relationer, vi er i? Eller skyldes det den måde, vi tænker på? Eller den fortælling, vi har selv? Jeg har valgt psykologi. En af grundene er i hvert fald, at jeg gerne vil være politibetjent. Og i den forbindelse, så synes jeg, det er relevant at lære noget om mennesket. Og jeg synes også, at det er spændende sådan bare generelt at lære om folk i krise eller folk med stress, så at man ligesom lærer at forstå bare en brøkdel af det, som der foregår, når man er syg, eller på anden vis i menneskets hoveder. Jeg valgte primært psykologi, fordi jeg tænker, at det er spændende at arbejde med mennesket, også med psyken, og i psykologi, der kommer vi omkring mange forskellige aspekter inden for mennesket og hvordan mennesket tænker, og det synes jeg, det er spændende. Det mest interessante emne i psykologi for mit vedkommende, det har nok været, vi har haft et emne, der hedder Hvorfor ryger Nille med alkohol og rygning? Og der havde vi med, hvordan man ligesom ender i et alkoholproblem. Og det var meget relevant for hverdagen, fordi at i vores generation, der er der meget rygning og meget druk. Så ja, det synes jeg var spændende. Og generelt så er der jo mange unge, der føler sig presset over studier eller andet. Så det er meget relevant at arbejde med det her med psyken og hvordan at man muligvis kommer væk fra det her stadie med at føle sig presset hele tiden. 25% af de unge mellem 16 og 24 år føler et stressniveau, der er på højde med voksne. Der er ved virkelig at ramme bunden, og det er 40% af pigerne mellem 16 og 24 år, der har alarmerende stress, så det er enormt interessant at kigge på hele generationen af unge og se på, hvorfor er det gået så galt, og hvad kan man gøre for at hjælpe. Psykologi på gymnasiet er både relevant, hvis du skal være sygeplejerske, politimand, lærer, pædagog. Vi kommer omkring rigtig mange områder, men så handler det jo også bare generelt om at møde andre mennesker og lære at se andre mennesker og se, om de trives, og måske også kunne kigge på årsagerne til, hvis folk ikke trives.